Halløj. Halløj, Granfætter. Jeg har sådan glædet mig til, at vi skal i svømmehallen. Hvad så, Gitte, der? Det krav med dig for sidst, mand. Nej, for helvede, er det jeg igen, I gav mig kreatin med hovedpine sidste gang. Vi ses, Gitte. Hvad fanden laver I? Forstyrrer mig kreatin med lige midt i mit brusebad. Nå Emil, du ved ikke, hvad bassin skal vi tjekke ud? Lad os tage det bassin med de små møgunger. Nå for helvede, jeg tror du, man kan drikke det her lortevand? Nej. Nå for helvede, det er lige meget. Jeg gør det krav med alligevel. Nå for helvede, det smager sgu lidt mærkeligt. Jeg tror sgu, der er nogle små børn, der er pisse i det her vand. Nå, lad os gå op. Ej, velkommen til caféen. Hvad fanden skulle det være for noget mad? Ej, gud, er det jeg to igen? Ja, vi skal have 2 laksesandwich og nogle pommes-fritter. Men for helvede, kan jeg ikke forstå, at det hedder pomfritter. Jeg håber sgu, maden er rigtig god. Og hvornår fanden kommer den der lortemad? Jeg kan se maden nu. Her er jeres mad. Det var krav med os på tide. Det gør der ikke noget, hvis jeg snupper en lille bid, gutter. Skrid, mand. For helvede, jeg krav med at få nok af dig. Kan du ikke snart forsvinde? Hold da kæft, gutter, I er godt nok kedelige. Ja, jeg render op. Så giv det hit med pengene. Vi må ringe efter det danske politi. Er der nogen, der sagde police? Ups! Klokken er 12:22, og du er anholdt for at skyde Gitte i hovedet. I fanger mig aldrig! Se Ole, den gamle idiot. Det er bombetid. Håber, jeg overlever.